Overvejer du kun at vælge din nye M-hætte ud fra designet, så skal du se med her. For gør du det, kan det være, at du køber en M-hætte, som ikke fungerer optimalt i dit køkken. Her i guiden gennemgår vi 5 ting, du skal tænke på. Ser du hele videoguiden igennem, er du klædt godt på til at finde en M-hætte, der passer til dine behov. M-hætter er dog en kompleks størrelse, og i mange tilfælde er der behov for individuel vejledning. Og har du brug for det, så ring endelig til os. Lad os komme i gang. Til at starte med skal du finde den type M-hætte, der passer til dit køkken, og det kigger vi på i den næste video.